bare se det blik, den ene har der. Ej, de var sådan, som, ej, nu forsøger de at svare hinanden måske, eller sådan noget. Hvad fanden har de gang i? Åh, det er lige sådan en Oscar, det her, mand. For sat. Se de bevægelser, at ej, hvor er de yndefugle. For sat. Åh, ja, det er hønserne ved Vesto. Ja. Så er der hønsestart. Okay. Og så er der fandme i gangen.